Ja, vi kommer her til video nummer 2 af gennemgang af ukrudtsarter. To kimplede ukrudtsarter til delprøve 3. Og jeg er lidt spændt på, hvor meget I kan høre af mine børn, der græder bagved, men det må vi lige se. Nå, den vi har her, det er almindelig fuglegræs. Den kan man sige, det er en af de typer, som er sådan meget symmetrisk i sin måde at se ud på. Der kommer først to kimblade dernede, og så kommer de næste sådan ligesom i kryds oven på hinanden. Så det er sådan meget symmetrisk plante at se på. Og det man kan tænke, måske kan tænke, det er, at de kommer sådan to og to, som sådan nogle små fuglenæb. Der er også andre planter, der kommer, hvor de kommer to ad gangen, kimblade eller løvbladene. Men den har sådan nogle ægformede blade her. Så det er fuglegræs, og den laver sådan nogle små puder ude i marken. Så har vi gråbønke. Og gråbønke, den er sådan lidt grålig i det, fordi den har sådan nærmest sådan lidt filtet hår på bladene, også på løvbladene her. Det kan man ikke, måske ikke så godt se på billedet her, men den har sådan nogle filtagtige hår på bladene. Og så hvis man kan bruge det og tænke på noget, så har den sådan nogle meget rynkede blade, og bønke og rynke, det lyder måske lidt som hinanden. Så det er sådan en gråmeleret rynket plante. Så har vi den her, der hedder gul okseøje, og den ligner lidt den, der hedder lugtløs kamille, og jeg spoler lige hen, den kommer lige bagefter. Men der kan man sige, den gul okseøje, den har sådan nogle meget fligede blade, der bliver skåret ind her, og altså løvbladene er godt nok glat, men de meget sådan fligede blade, men dog er der ikke helt så dybe indskæringer som kamillen, og nu går vi lige over og ser på kamillen her, og den kan I se, de er sådan helt meget tynde, nærmest trådagtige, de her løvblade. Og der kan man måske tænke, at det er sådan nogle helt fine tænder, ligesom en kam, som i kamille, kamille. Hvis man kan bruge det til noget. Jeg går lige tilbage til den der gul okseøje. Der kan I se, at der er det ligesom alligevel tykkere blade, den har. Ja, så det var gul okseøje og lugtløs kamille. Så har vi den, der hedder haremad, som er sådan en lille plante her, som har en lang stængel på bladet, og så er ligesom sådan en ballonformet blad. Og man kan måske tænke på, at den har sådan nogle bitte små render i bladene, som om der er en hare, der lige har været rundt og nippet til den. Det kan være, at det giver mening at tænke på det sådan. Hvis man synes, den ligner lidt et fuglegræs, så kan man tænke, at den har ikke samme helt symmetriske måde at vokse på. De vokser sådan lidt mere tilfældigt ud. Ja, kommer vi til den næste, og det er mælkebøtte. Den tror jeg, de fleste af jer, den kan I, i hvert fald kende, når vi kommer ned i sådan de tidlige stadier. De første bladene, det har ikke så meget indskæringer, men når vi kommer herhen, så ligner det et juletræ, og den tænker jeg, den tror jeg ikke, at den I får flest problemer med. Den kender de fleste. Så har vi den, der hedder en agerpadderok, og den ligner simpelthen intet andet på jeres pensumliste. Den ligner nærmest et lille juletræ også. Til at starte med, så er det bare sådan en lang pløk, der stikker op med sådan nogle små kranse her rundt. Og den har også nogle kransstillede blade, hedder det, og så den ligner sådan et juletræ. Og den hedder altså agerpadderok, og jeg ved ikke, om jeg kan finde på noget, som vil knytte dens udseende og dens navn til hinanden, men den ser i hvert fald meget særegen ud, så hvis I kan huske det. Så har vi den her, der hedder hvidmelet gåsefod. Der kan man se både på kimbladene her, at der er sådan nogle hvide prikker på, og det ligner nærmest, om jeg har på selve planten, så er det sådan noget, nærmest sådan noget mel. Hvis man nuller på det, så kommer det på fingrene, og man kan også se det her nede på løvbladene. Bladene har form som sådan noget, man kan tænke på som en gåsefod. Det er i hvert fald det, den har fået navnet efter. Den ligner, ja. Og den hedder så hvidmelet gåsefod. Den er karakteristisk på grund af de her lidt tykke blade med meget sådan noget hvidt smuler på. Så har vi en, der hedder almindelig pengeurt, som måske kan minde lidt om, men den har mere stilkede blade. Den har sådan nogle runde løvblade. Man kan måske tænke, at det, og der er ingen hår på løvbladene her, så man kan måske tænke, at det kan ligne lidt noget, der skinner lidt som mønter. Men i hvert fald så er det den her, der hedder almindelig pengeurt. Så har vi en agertidsel. Den kan man kende på, at den har simpelthen nogle rigtig stykke pigge allerede på de første løvblade der, og også når man kommer ud. Så den har sådan nogle
aflange blade uden en stilk på, og så med pigge på. Der er flere forskellige planter med pigge, men der er tissel, det er nok den, der har de mest krasse pigge. Og så har vi en, der hedder svinemælk. Den bliver også nogle gange kendt ude i fædrelandet som skørtissel. Og det er fordi, den har også pigge på og kan mærkes lidt som en tissel, men den hedder altså svinemælk, eller ager svinemælk, og den har sådan ikke helt så tykke blade som en tissel, og heller ikke helt så skarpe. Og der kan man sige, at den har også ligesom en stilk på, i forhold til tislen, som bare er en aflang uden stilk. Ja. Hyrdetaske. Den har navnet efter sin blomsterstand, så det kan vi jo ikke bruge til så meget. Men den kan man måske synes ligner lidt en mælkebøtte, men hvor mælkebøtten har sådan en udpræget juletræsagtig måde at se ud på, så er det sådan nogle lidt rundere indskæringer, så den hyrdetaske har. Og så har vi til sidst en buresnære. Og en buresnære ser meget karakteristisk ud, fordi den er sådan høj, og så er den helt symmetrisk. De sidder i sådan nogle kranse rundt om stilken.